Nå, sådan jo. Rydde smøg. Meget fedt, jeg var sammen med min storesøster i går i byen. Var det det? Ja. Skulle jeg med, det var faktisk ret sjovt. Men jeg har fundet ud af med 20 andre drenge, at de skal betale penge for at gå med mig sammen med min storesøster. Ellers så går det bare, ikke? Hvorfor? Jeg skulle da ikke have 15 narhoveder at rende efter min storesøster, så skal jeg have penge. Hallo! Michelle! Hvem er det, og så er det Teddy bag? Mange runder har Teddy? 5. Han er ikke sådan. Hvor er skrevet? Hvorfor starter den, ikke? Hallo. Det kunne være, du skal hive pedalen op. Nej, ja. Det er bare sådan en mand, ikke? Hey, tag lige den der hund væk! Hey, tag lige den der hund væk! Christina, lad være med at løbe, hvis du er bange for den, så løber du. Åh, det er det. Nu Thomas!
lægger det for video, så ser det. Pas nu lige på. Hvorfor sidder flere først? Så op længere tilbage. Det er bare vigtigt. Nå, præmie. Må være. Der var ikke lige Ja, her ikke nu. Den er nok forkert. Den har alvorlige problemer. En tur på en Værsgo. Hvad siger man, der gør? Jeg er lige ramme. Er klar, så der er der 4 penge her. Ja. Der er ikke meget Robin Hood over der. Nej, jeg tror nok, at det er sådan en flov, så det er over at sådan noget. Så må du spille til det. Ej, det her det er flot, at jeg filmer det. Hvad siger du? Var du klar dernede? Hvad er det? Hvor du siger, du skal ikke have den der ind mod der, du skal dreje den, så den kommer til at køre. Og det er Thomas, der skyder. Det sidder jo hver gang. Så er de andre streger. Nogle pletter har der været. Det siger bare det samme sted. Jeg er altså ikke med på den her. Se, det er fandme ikke lov på den anden skide. Så var jeg sikker. Thomas skød, og han fik 20 point. Det ved jeg ikke. Jeg tænker nok, det var rigtigt med. Mikas tur til at skyde. Jeg er så stor, så jeg kan dække lige på. Græskammer, så det er ikke. Det er bare stå med. Skal jeg have stort slip træk ned i jorden? Hvad har du film på den anden side? Nej, det? Nej, det har jeg vel ikke. Den har jeg lavet, det er altså sgu. Ja, hvad? Ja, jeg vil have den på den side, ellers så kan jeg ikke. Prøv at gang så. Prøv at slippe. Det kan jeg sgu da ikke. Det kan jeg da ikke. Det er ikke, hvis han er vant til at sgu. Så kommer jeg da til skade. Nej. Men sidder du stadig derovre og filmer? Nej, det er ikke. Det gør det. Jeg må være helt over til uge. Ah, men ja, det skal lige have lidt fugteskræm i mine fingre her. Ja, jeg havde sgu da retten, ikke? Jeg havde bare ikke højden. Jeg skal ikke lige en anelse længere tilbage. Det skal også nogle det begynder at udarte det her. Så tager fremad. Hvad er Henning? Du ser, hvor du ikke ved med det der æble der? Skal jeg slikke på den ligesom i Robin Hood? Hvad er det for noget der? Nej. Samler lige her i hængerøven, men okay. Hvor var det han til at sidde, siger du? Prøv det røde. Kom frem. Flot, Henning. Jeg gætter den sidste pil, så du kommer over kort. Den ramte... Jeg har sgu da 20 point, mand. Får man et diplom, Claus? Oh, nej.
godt på en højere. På sådan en her høj hest. Det er godt. Sådan en her. Det skal da ikke sidde sådan ned over under... Kom, I skal tage en kugle. Ej. Det er det andet slags. Skal I kaste? Så. 5. Ej, jeg kan ikke ramme i dag. Så kan man jo øve. 4 skud og 2 mål. Ej, du får lavet 7 skud og 2 mål. Ja. 8 skud og 3 mål. Nej. Sidste skud. Og 3 mål. Det er en skål, og så sige. Ja, og så er det... Ja. Hvilken vi skal vælge. Så får fat i folk, når de kommer gående her nu. nu der starter ringen. Ja, det kan dem skal have. Få fat i nogle af dem. Det er sådan skåltræ. De har en sæt af godt, men der er 2 af dem, der bliver væk. Den sidste jeg har, den er båret. Hvad gør man? De er faktisk smadret gode her. Jamen, jeg faktisk dem sådan. Fordi det er bånd af dem. Det er bånd af dem. Ej, smart hat. Hvad? Hvad siger det? Det er bare det om det. Og lås. Nej, jeg kan ikke. Sådan skal jeg ikke. Nej, det er vores ikke. Ja, og Bettina fra Høje Gladsaxe nummer 126 skal gøre sig klar. Elisa kommer der igen. Jeg kan ikke ramme. Nej. Ikke det. Nej. Hvad siger du? Det kan du ikke, at du skal blive her. Kasper fra Høje Gladsaxe nummer 21 skal komme ind på ridebanen nu. Og Marie fra Høje Gladsaxe nummer 55 skal gøre sig klar. Ja, Er vi i gang nu? Nej. Stangen opad. Hvem er så kast? Tina. Ej, det var tæt på. det var da svært, hvis vi bliver optrækket. Så skal vi rejse. Du skulle da bare passe din egen seng. Hvorfor har du ondt i ryggen? Nå, Anja, hvorfor har du ondt?
Ja, du ser også ud som om det gør rigtig ondt. Skud til kiropraktor, Anja. Godt, Bettina, kom så! Ej, hvor er det flot, skat. Maria skal gå ind på ridebanen nu. Og Christine fra Gladsaxe nummer 21 skal gøre sig klar. Kasper, du skal trække ned i ringen. Det er fordi Jan har sat den fast med Carstens klister. Så prøver jeg den igennem, og så prøver jeg at gribe. Jeg tror bare, at han skulle igennem. Det er Mickey Mouse på. Det er det med tissemanden. Kom så. Lad os se den der, ikke? Ja, du sigter jo ikke efter det. Det var det værste. Prøv at se. Der er meget totalt. Du må da se det her 30 gange. Hvad? Se. Thomas, så må I slå op. Thomas. Gider du gå? Body time, excellent! Hvad er det, du står og kigger på det der, mand? Fint, han filmer. Skal du ikke have sådan en uro, så det? Du kan gerne være med mand. Peter, jeg er blevet spurgt nu. 25. Så er det skåret ud. Så er bare hænge den op med det samme. 10 kroner. Ja, når det ikke er skåret ud. Så har han godt kan bruge. Hey, rekordholderen, ikke? Rekordholderen. Fik du 5 point? Ja, jeg gjorde det. Så må jeg ellers slå den med 6. Så har jeg fået ødelagt min nye popgryde, mand. Se nu. Der var en bord. Jeg skal lige have skillet denne her. Jeg skal lige have stillet den, okay. Starter du nu, mand? Nej, han har high speed shotter på, mand. Hvad fanden laver han? Junkie. Thank you. Hvad med et lille sportsinterview her? Ja, personligt mener jeg jo, at det er lidt fejl, fordi vi har solen i øjnene, ikke? Og solen er væk nu, når Bore skyder, så hvis han får mere end mig, så er det derfor. Lad os se dunk, Boris, bagefter.
Carsten. Ja. Sådan. Man kunne opdrage. Har du filmet? Ej. Du skal bare skubbe på den ene side. Sit på en, mand. Tegner godt, så. Tegner du godt? Tegner godt. Jeg kan virkelig se, hvordan mesteren koncentrerer sig. Han er sort, og han kan ikke engang ramme. Peter, han står her og en skændsel for sine brødre. En træffer. Prøv at se! De sidder hele tiden inde under. 5. Og man kan få sådan en kamera, ikke? Nej. Nu er jeg ude i form. Maler herinde. Jeg ved ikke, hvordan vi nåede. Jo. Det er den hat der. Hvad sagde jeg? Jo. Hvor holder det? Nej, mig ikke. Hjemmevideo! Hvad sagde du? Jeg hænger den op på mig selv snart. Hvor er tunet det der? Jeg gik tilbage på en 10'er, Brian. Ja. Du gik tilbage på en 20'er, Brian. 5. Okay. Jeg gik tilbage på en 20'er. Nej. Noget B. Christian, du har 2 10'er. Ja, der er... Hvordan? På 4 skud og... Det er et mål. Ja. Hvor har der været ild? Hvem har vundet den her, Peter? Hvor mange rammer du? Øver mig, jeg skal i gang. Ja, 5, 8. Ja. Jeg har det en god dag. Ja, og det var så denne runde fra Fine Traktor. Nu tager vi den sidste runde for afgifter. Og Fine skal komme ind på 4 skud. Fine skal komme ind på ridebanen. Lancering. Og det er du stolt af i dag? Du er mester her. Mester Sharif. Har du så nogle planer om at gå videre med hestene? Nej. Måske. Ja, okay. Hvem er Moonkar? Ja, det bliver jeg ved med. Men har du vundet noget? Ikke nu. Men gør du det? Man kan jo ikke vinde noget. Kan man ikke? Kan du lade 60 nu? Kan prøve. Ja, det var altid være noget, jo. Men jeg er om det. Fjern dig nu, mand. Ja, undskyld. Kat. Skal bare gøre sådan. Ja. Henningsen lyder som vanligt. Ja, vi tager
Blåt hold og blåt hold på hver sin side. Jeg vil herover. Jeg har på tøjet. Jeg synes simpelthen dumme. Kan vi få en på hvert hold? Røde skriver. Ja, var det for bordet? Hermed er legene åbne. Ja, nej. Den er vist lige. Hallo, hallo. Kan I komme vejen? Hallo, hallo, hallo. Mod banen, mod banen. Mod banen. Det er 1000 år siden, jeg har prøvet på det. Kommer ikke ind med det fælde. Nej, skal jeg også lige flere taber. Kom ind. Omgang. Landserødning. Rødt, blåt hold. Du skal til køretøjerne. Straks. Hey, du skal ikke køre. Du skal heller ikke køre. Jeg skal lige starte. Se spille dernede. Hold her. Tak.
skjold væk. Hvor står der ude i knæene af din cykel? Så man rundt og starte længere. Foden væk på støtteren. Der er dommer på. Hvem er det? Har vi en anden deltager? Ja. Rønne, som siger, han har på kroppen. Ja. Bare hvor på dansk. Hvor mange er der? Der er 4 og 2. Kasper, gå lidt tilbage. Stop!
Hun er færdig. Her fra førerholdet. Jeg synes bare, det er fedt, at nogen sad ude på banen, så er der en stjerne, mand. Det var bare så sejt, mand. Splat, sagde det. Splat! Thomas, du er en af stjernerne, der har scoret point her for det blå hold. Hvordan har du det med det? Ja, indtil videre har vi jo alle sammen, ingen af os har tabt i denne disciplin. Derfor fører 10-0 eller sådan noget? Ja, vi regner med, at vi vil drikke deres kranier efter kampen. Okay. Tak til Thomas Papa Petros her. Nej, mange siger, tror jeg. Jeg har fået fat i topscoren for det blå hold her. Hvordan har du med det? Jeg synes, det er udmærket. Ja, det er lækkert ikke at få et par dejlige point. Vi håber på, at du bliver gladiatormester. Ja, tak. Den, der er den bedste med point og sådan noget, ikke? Ja. Tak, Soddy. Tak til Soddy her i Klub 130 TV-station langt ude. Det er også lidt farligt. Ja. Hey, Parra! Det er nummer, du overgår med til at lave. Han spiller trompet. Ja, det er godt. Kom nu, skal fluen sætte sig på den. Hvad så? Der er slået en skilser. Jo, ja. Du gør det. Er det ikke det? Din lille søster skal nok få sin paryk. Jeg er helt glemt. Det gør ikke noget. Min mor hun sagde bare sådan her, undskyld, men har Kenneth tænkt sig at beholde parykken eller hvad? Det er fordi, at det er min lille søsters leje, ikke? Så. Men det gør jeg ikke noget. Det er ikke min fælde. Ja, tag dit kolde op. Ja. Her er det nu, jeg lægger aftale. Jeg har ikke flere. Du må godt have officielt noget køb for mig. Jeg har sgu ikke flere. Jeg købte noget små, så jeg fandt lidt. Jeg har uger. Ja, men fordi jeg købte kun 10 stykker i går. Jeg røg lige i dag. Vi kan ikke se noget for dig. Du må godt købe efter. 1. Ingen cigaretter. 3 kroner. Det er med, de rammer sig rigtig stedet. Det er så godt. Hvor er det ikke falder af? Starter lige traktoren. Det vil være sjovt. Så prøv at det være sjovt, at skyde efter den. Ja, 20 sekunder tilbage. Ja, kan de ikke gøre det? Hvor mange sekunder? Meget tilbage. Prøv her. 3, 2, 1, Ej, den ene krop, den her. En chance. Fik han den sidst? Han fik. Den der, den er ikke lige, hva'? Jo,
Hvem var ude nu? Var den ikke ind? Scoringstavlen her. Fusk! Fusk! Hvor skal jeg stå hen? Streg. Ja. Brian. Og så ned rundt om. Det er kun en Alle sammen, mand. Blå hold. Mig og Christian, vi skal til Langeland. Vi skal også se udrideren. Der er ikke noget bad, så hvad er luftskiften? Får sådan noget cameraman. Næste gang. Vent, du tæt på, så fyrer du. Er der tid? Ja. Hvem er til? Det er René. Jeg styrer det. 5, 4, 3, 2, 1, 3. Rolig, Sonny! Hey, vend om! Nej, tag den næste! Tag den bagfra! Tag den næste! Ja, bare tag den! Se, nu fik jeg ikke noget billede, fordi toppen sagde, Hvad for sheriff? Hvor lang tid er det? Samle piller op, sheriff! Nej, ikke med det. Hvor meget tid er der? Det ved jeg ikke. tag den bagfra! Der er 5 sekunder endnu. Skyd! Sandra, jeg var ikke. Det gør jeg også, at stoppe. Hvad gælder der? Vi kan godt flytte ud. Mig og Brian synes, det var snydt, de kørte på 203. 2-3, hvad? Sat Thomas sat 5, 4. Så lige godt. Hey, Brian. I står et godt sted helt på det her. Boldbånd, altså. Jeg har ikke noget. Så skal den ikke køre. Nej, men du står der. Andre, mamma fik... Tæerne over, mand. Du står der. Du skal ikke snyde 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Ude i siden. Det er for langsomt. Nej, fordi han har... Hvem var det kørte, da du kørte? Det var Sonny. Du kørte meget godt. Hey, stop nu. Det går lige på det høje, lige igennem, mand. Er det proppet høj? Ja, vi prøvede at høre. Ja! Prøv lige at kigge. Hvad fik han? Kig den der i den her flække side, du sidder og skal høre. Fanden. Jeg kører altså sådan... Pas på, hvad? Du holder balancen her. Man skal køre hurtigt i midten. Ja! Ja! Nej! Hvad så, Brian? Hvem er tid? Ja, ja. Nej, der er ikke tid. Ja, man skal gas op, når det ikke er noget. 6! 4! 4! 4! Jo! Der er hovedet! Hvad fik han? Hvad fik han? Er det hovedet? Du var lige ved at stoppe derovre på en tidspunkt. Når du får skal du passe på. Du skal ikke stoppe. Lad os lige sætte dit næsehår. Der skal du ikke Hvad er der? Seriøst, det var 0? Skal du bare køre Hvad er du, champagne nu, eller hvad? Ja, det minder også, at han ramte et sted. Hvem er nu? Er det Chris nu? Hvad er jeres nye vindingetaktik her? Vi går lige så hurtigt, som de andre skyder flere i. Okay. Og det kommer fra holdkaptajnen her. Arne Simdal. Hvem var nummer 2 hos de røde? Hvem kører så nummer 2 hos de røde? Så siger jeg bare til dig. 5, 4, 3,
Nej, han er ikke klar. Lige ude på siden. Ja, det skal forfra. Lige foden. 0 point. 1 point. Et point, mand. Vi fik 0. Det er Christian, du har gået til. Du har bare ramt. Jeg er gået til det selvfølgelig. Jeg kører rundt på sådan her. Hvor mange minutter? Okay. 15 sekunder tilbage. Ja. 15 sekunder. 10. Han er for lige halsen. Lige kinden. Kør! 5, 4, 3, 2. Skyd, gris! Nej, kan ikke. Hvad fik han? 6 point. 6 point. Tavlen man ikke fatter noget af. Jo, det kan man godt. Hvad har rød? Rød har totalt hos rød, det er 5, 6, 7. Og 6, det er 13 point hos de røde. Og det er 9 point hos de blå, men de blå skal have en omgang nu for at være sammen. Det skal vi også. Den røde? Nej. Jo, der var enig. Ja. Hallo, vi har haft 3 ture, vi har haft 2 ture. Det giver 5 Der er point. protester fra de røde. Hvem skal ride nu? Hvem? Nej, det er Per. Han den lille derovre. Fordi efter det der, så skal vi se, hvem fører. Ja. Skal Sonny ikke skyde? Hallo. Er der optimister hos de blå for at vinde her? Selvfølgelig er der det, men vi vinder jo ikke. Vi fører totalt i vores stang lanseskud. Og her kommer det igen for holdkaptajnen Thomas Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Christian Vesterberg Munkedal. Situationen er totalt ophidset. Men der ser vi, der er trænet vi. Ja. Men han er blevet skæv. Jeg ved, det er for meget svampe. Han har røget for meget svamp. Ja! Hvad er det? Er det ja? 5. Er han på de blå her? Ja! Hovedet, mand! Vi skal hovedet af. Den er død, den her. Hvor mange minutter? Hvad med 10? 10? Jeg kan sige, at vores fluesvamp i møden er begyndt at virke. Nu er man helt skæv, og så rammer han. Ud! Hvor Er der mange den point? eneste, der ramte i hjertet? 5 for hjertet. Og 2 i hovedet. Stadler og Nielsen her. Synes du, det her er underholdende? Ja, det er meget spændende. Tak til Thomas Stadler og Nielsen, så vidt jeg husker, han hedder her. Ja. Vi siger tak. Jeg kører næste gang. Jean kører, og jeg skal skyde. Hvem jeg mener? Jean kører, og jeg skal skyde. De blå med 14 point. Og de røde er 13. Det er da ikke lige meget der. Yes! 13. Hey, så skal vi trække lod, hvem de andre. De er ikke færdige. Det er kun 3. Det er klart, hver hold. Hvor mange Nå, skal jeg nok. Så må de ikke sætte deres bedste. Ja. Det må de ikke. Hvem er De den må bedste? ikke tage Der er de pildrengen Hvem her. er den bedste? Drengen, der henter alle tiderne. 2 gange i stedet for den sidste, så. Vi kan ikke godt for, at vi mangler en, altså. Vi må ikke sætte den bedste. Det er vi da nok. Vi må ikke sætte den bedste. Ham der, den lille, ikke med jer. Ham der. Så. Det er fordi, Du gør det. Ja, jeg skyder ikke. Skyder du ikke? det er også tit, at det tæller lidt. Det vil sige, at vi har 6 på hver hold. 5, 4, 3, 2, 1. Vi har 6 Sorry. Men ja. Prøv at se. Og lad os ikke klare, mand. Han laver ballade. Jeg har jo langt nede, jeg sidder helt nede. Der er ikke nogen, der står deroppe. Jeg havde tænkt mig, at lægge den der bygger, så bare sådan, kæft, hvor er det lidt dårligt, mand. Kæft. Hvordan jeg fyrer det? Bare slip på. Og ja. Prøv at se Brian. Taberen, mand.
Nej, det er spændende at se. Den pige, den har bare haft på i rundturen. Så den skyderen. Men nu er den der svundet, nu er den stykket tilbage. Svin! Den er rigtig laver han også. Den er rigtig laver. Han sidder i hjertet. Stop! Det er lige Hvem er den næste skylder nu? Hvem skylder nu også i blå? Hvem skal køre efter? Det skal du. Så skal jeg køre dig. Hey, Chang, så kører jeg igen bagefter. Og det er ikke topscoren, vi har her i billedet. Vi skal vinde. Thomas. Blå 40 langt frem. Efterhånden. Når det er, vi kommer forbi den der, så skal du bare gasse på banen. Ja, men så skal jeg køre langt. Hvem kører ugen? Nu venter vi kun på dommeren. Hold fast, Christian, mand! Kom så, Christian! Kom nu, Christian! Den er meget spændende. Lige nakker den ham. Nej. Jeg skulle have så ikke nakke. Kom så, Christian! Ret det lige i hovedet og i hjertet! Igen. 5. 5. 2 point. 9! Du går ind der! Sig det! Okay, men I er før med træning. Du kæmpe trin. Jeg tror, jeg falder der. Hallo. Thomas, du skal klare det. Det er bare Her er det pæst der. Så. det der trådtrækken går helt andet sidst. Hvor går han ind? Hvad så, Sherry? Hvor laver du, mand? Noget at kigge på. Jeg vil gerne lige præsentere Sonny. Han skal ikke skyde med pile, fordi han har fået en skade, en fibersprængning her. Det var der, han huggede hovedet af en af de røde krydser der. Han flippede lidt, og så desværre lige på nakkeknoglen, lige på en søjle, der flækkede hånden næsten. Så han er bare chauffør. Ja, det er selvfølgelig uheldigt, Sonny. Ah? Det må vi nok indrømme, at det er uheldigt. Ja, det er uheldigt. Jeg gik bare lidt amok, så. Tak til dig, Sonny. Selv tak. Vi vender tilbage senere, hvis du laver nogle gode point her senere, ikke? Jo, det skal jeg nok. Zoomer-trækning. Lidt. Jeg fik en udskravning. Miss. Hvad var det? Sigt! Sigt, dobbelt! Achieve! Hvor er det, giver ham pilen? Sekunder. Hvor kom det? 5, 4, 3, 2, 1,
1 point. Jeg har 2 gange. Nå, den ene viser selve det blå til rammer manden. Ja, okay. Johnny, slap af! René! Du bruger altid knap på tårtrækken i det. Ja. Ellers er det ærgerligt. Vi har tårtrækningen, den vinder vi. Vi vinder tårtrækningen. Blå. Brian, De er meget stærkere. undskyld mig, men altså, jeg bliver nødt til Så slipper vi bare, hvad så? Så vælger de. Gælder mest mere, vel? Kom nu, Sonny, hvor fedt. Det er da farligt. Hvad siger du, ikke for mange for banen? Hen og ben. Når ben nu, så slipper vi. Først prøver vi at se, om vi kan bare have toget. Så må vi skære toget. 25 til 14. Hvor mange fik i den her omgang? Fik I 9, ikke også? Ja. Overdommeren. Thomas, 25 14. Og Røde produceres brutalt. I hvert fald. Og her har vi scoren. Det bedste score af Så er der 2 trækninger. Move it, Sonny. Move it. Hey! Det mangler nogen. Hvad får man for at vælge? Rønne! Det er bedst ud af 3-5 point per gang. Men de er jo flere end Det os. er 3 point hver gang. Thomas, de er flere end os. De er mere. De er en mere. Så er der Vi er mange på hver hold. Nej, for så er de ikke mere. Der er ingen mere af os. Fuck dig, Cyril. Så lader vi en ud. Det hjælper. Nej, Du skal lige så stærkt kan som en mig. udgå. Hvor er resten af hold? Vi vil gerne have Sonny udgået. Hvor er resten af det røde? Sonny. En af dem er udgået. Så Her har vi det røde hold. Jeg vil også mere Hold nu. Stil op. Kom nu. Move it. Bonnie. Og det blå her. Det er ikke for mange. Di. Fluesvampen, kom. Den er her. Vi skal have bundet panden på. Ja, Bare for ham Thomas, der står dernede. Her. og Sonny er med her. Sonny, tror I vinder? Kom her. Jeg håber det. Ja, okay. Goddag. Arnold Kofod. Hey! Der må det være ikke. Hey, en af vores, de slappes. Nej, slap. Pandebånd. Det er rundt om maven. Men jeg kunne sagtens godt gå over, så vi hopper tættere på. Nej, lige står den rigtige vej. Jeg står her først ned til ham. Så hold til. Ja, så hold til, og så bliver jeg tilbage. holder bare fast ned. Nej, Thomas. Ja, skal jeg stå her? Nej. Skiftes til at stå en på hver sin side. Ja, det er der være så. Hvem går ud? Hvem går ud af dem? Hvem går ud? En mand er holdet. En mand er holdet. Mikkel melder det frivilligt. Hey, og skal vi have en? Lige ude for mig, lige ude for mig, lige ude for mig. Midten. Blå længere hen. Stop. Snart derude. Trækker over den ene side. Så over den her. Så overvånden det hold, der trækker den over. Ja. Er I varende? Ja, kom her. Hey! Jeg har en reklamation her. Jeg kan gå ned ad bakken. Move it. Hvor mange døre er det? Hey, Sonny, jeg skal op foran. Vi skal gøre det i røsen. Nu! Hey, Christian. Men. Blå længere i år. Længere i år. Stop. Hold.
På femte dit starter vi med EU. Hvad gør vi nu? De er nede i bakken. Sharif! 2 gange, sidste gang er det nu. Og jeg skal også noget ham igen. Jeg har fået lov at hjørne på hovedgade. Ja, der vinder. Og på femte! Ja, så har lidt fart. Og her har vi en vinder. Vi har fået opgørelsen 69 til os, 38 til de røde. De drikker blod af deres kranier i aften. Tak til Thomas her. Og så sagde jeg lov frem, og så fik jeg en kost i røven. Det var så rigtigt, jeg kan huske. Så larm sagde det så, man. Så kom kosten med fodhammer. Slags, du kigger for eget der. Og nu blev vi virkelig sur. Ja, vi vidste, at vi havde fortjent det hver gang. Vi var aldrig mere sure, at vi kunne ride af det bagstående. Filme? Yes. Filme lyder altid. Ned til kameraet. Nej, det kan helt fint. Ho. Hvad var det her? På fanden af. Jeg kan tage tøjet af. Hvad sagde vi det? Ikke på repeat eller sådan noget? Nej. Jeg synes, vi starter om hele tiden. Nej, du kan godt lidt droppe det, mand. Drop det der lortekæm. Okay, det var det. Godt nok, Vi skal ikke det Og filmelyde. Dorte og alting. Jeg har slet ikke filmet. Jeg filmer først nu. Peter, hvis du er inde. Jan, hvad synes du om situationen med den bil der? Med hvad for en bil? Den bil, der lige kørte ind i hovedet på dig, han er så lidt i tæerne på dig. Hvad? Stille og roligt, jeg tager alt stille og roligt. Er du sikker? Alt under 69 kilo, det er ikke noget problem for mig. Okay, det tager jeg orden. Er du sikker? Ja, det plejer det at være. Det er ikke. Hvor fanden vil hun af? Nå, der. En kapsel.
er rigtigt. Vi skal ikke have nogen mere i baren. Lene, du er godt klar over, at det er optaget. Er du med? Nej, det her åbner lidt. Du skal lige sige, hvis jeg vil gå ind i noget. Okay. Ej, Jan. Ja, det gør ikke noget. Mooncar. Jeg så skal lige med. Jeg håber ikke, der er lyd på det lort her. Er der det? Så er der mikrofon foran. Ja. Nej, vel? Jeg er ved at skvatte over her ting. Hvor er dine briller, Rønne? Hvad med de der runde hænkesten, du har? Med kæft, mand. Ja, Mooncar. Ja. Er du rigtig? En af de der stykker. Det er kæmpe hul i hovedet. Ej, han vil bare have det. Kom også. Ole, vi har en runde endnu. Nej, du har fået. Der står en foran i mit kamera, og jeg kan ikke se noget. Der er knald på den her. Ja. De kører til de bælter. Gør det det? Det tror jeg nok. Det ser sådan ud i hvert fald. Michelle, er der lige en krone til? Michelle, må jeg ikke filme med det? Hvordan stopper man det? Du trykker igen på den røde. Ned, mand. Michelle. Jeg sidder ikke helt før. Der er lidt spændende på banen. Ja, det hop der, Michelle, det skal vi lave lidt bedre. Den skal hoppe noget mere. Michelle, det hop der, det skal vi lave bedre. Det skal være højere. Flyver kameraet. Ja. Kom du an.
har det godt, ikke? Han kunne ikke finde på at gøre sådan noget. Hvor er du nede, Michael? Michael! Michael bagfra. Skal du tage mig bagfra, eller hvad er det, du står og siger? Det er Michael bagfra. Slaget om, at han har ret for op, så du gør det selv. Hvad hedder det? Tony, skal du høre årets nummer? Nej, det er ikke gang til nummer. Ej! Skrevet med. Hvad er der? Jo. Den optager jo ikke, vel? Man gør Carsten med. Jeg skal nogle øl, mand. Hvad så? Skal du have den? Den er lige her. Er det det? Lad os se. Nej, det skal nej, jeg var men skal lige det her. Stille sige det der med som også nej, men jeg skal ikke dukke i kameraet. Jeg kan ikke se en død. Kongo, læg med barn. Læg med barn. Ja, jeg skal lige prøve noget. Nej, jeg skal lige prøve noget. Virkelig mange. Det er også det er Thomas Vold. Hvor vildt. Prøv lige at blive med. Der var en stor. Hvad var det? Det var det nummer, jeg tænkte på. Jeg vil med til mig. Hvad er der? Jeg skal lige prøve noget. Lyde. Jeg skal lige prøve det her Makro B. Extremely close up! Du skulle næsten prøve at se det. Dengang, mand, det var... Michelle? Bare brug det Kan du ikke lige få fat i panelen? Hey, kuku! Hvor til det der mad, eller hvad? Kan du ikke få fat i panelen? 124, de hørte hvor... Jeg går ud fra. Hvor er hun? Jeg ved ikke, jeg kan ikke se herfra. Extremely close up! Næsen er bare grimt, når du spiser. Hold din kæft. Det er bare trykke helt ned over læben. Ja, ned læben. Ja, hvis jeg der sidder inde bare kunne se ham på den anden side, så ville I dø af grin. Jeg hører bare sidde og kigge ind i den der. Der har vi en af de grimme små unger, som sidder og laver ansigter. Og nu går de ned bag baren, det er røget under bordet. Sonja, vil du over Pernilla? Nej. Det er Rine, der stemmer for noget. Nej, ja. Hey, Johnny. Hvad for en skal det være? Johnny, smil du på. Det er der ikke. Johnny. Smil jeg på siden af. Federe, smil du på. Det er næsten det samme. Hvad er sådan en her? Ja, tak. Federe. Smil du på. Det er ikke alle 5 uger. Tak skal du have. I kalder noget mad med varme, ikke? Jeg ser det meget gerne. Og så er jeg på video, og så... Det første, det er det allerbedste. Det der er fordelen ved at have mig på video, det er, at I kan tage båndet frem, og så kan I se mig igen og igen og igen og igen, og I kan aldrig blive træt af det. Det er sådan et godt billede, det her. Simpelthen. Hey Michael, hvad tror du, man? Der er ikke nogen, der krigsfisk. Han er ikke kedelig, ham Michael. Det er ikke et fisk. Hvor lang tid var det for Så jeg venter på, at Pernille går op, så han kører den. Har du fundet ud af, hvad chipsene koster? Det koster 8. Skal vi ikke vente sådan? Og så venter vi med til Ja, du skal have mad. Hvad nummer er det? 10?
Hvad? Hvilket? Ja, og vi har lige en pause et øjeblik. Var det pausebilledet? Hey Michael, der plejer man at vise akvariet. Ja. Ja, sådan en har vi ikke. Har du noget ryge? Nej, det er ikke. Tony, du er så udspekuleret. Cola. Jeg vil bare lige se, hvad Hey Michael, må jeg ikke filme lidt? Hey, de slås ikke om de pile. Forstået? Brød, mand. Altså, Gå væk med nej, der er styr, han er kamera. Folk, der taler om mig. I nakken, du. Ja. Er det ikke bare en lille smule kedeligt at opdage sådan noget der? Jeg kan ikke. Kom jeg i gang. Goddag. Goddag. Hey.
Nej, nu skal du ikke filme. Gør heller. Ikke mig i hvert fald. Han filmer. Nej, gør jeg. Røde og lys. Det betyder, der ikke er mere batteri på. Det var der altså heller ikke før, du filmerede om så. Nå, det var løbet ud. Du har også set, den reagerer slet ikke den foran. Den skal normalt dreje automatisk, ikke? Så træk den væk fra mig. Okay. Kom aldrig til de andre svare mere. Kom, god. Hvad er der? Kan du ikke filme det andet? Se, der har I en glas. Extremely close up. Det er løgn. Filmer du din cigaretkonge? Ja, man skal se, hvor godt det er her, ikke? Sygt. Der kommer altså røg op i kameraet, op i linsen. Ja, hvad sker der ved det? Den bliver bare... Sådan. Ultralight. Det er glas. Så går der bare sådan her. Nej, fordi det gør det med min trøje. Så min trøje så det er fedt, hva'? Tror du det, var? Hva'? Hvor er du ulækker, når du tror sådan noget? Marina. Og kommer fra Jugoland. Jeg synes, klubben er suveræn fed. Vi er Maria og Julia, og Julia hun er rigtig god til at køre på ethjulet. Og her har vi så Anja og Heidi med deres smukke kjoler. Eller hvad det nu end er. Og Jean og Brian og Christian. Hey, gå hen og spørge, hvad de laver. Kom nu, svæklinge, mand! Hvad laver I? Hvad laver de? Sig mig, hvad de laver. Hvad laver de, Anja? Hey, hey. Skub til. Den er helt skæv! Skub her. Ja, skid nu på det. Hvad laver I, Christian? Kig ind i hullet. Hvorfor bare sige til, at den hævet? Ja, ikke? Og skal have stikke bold. Aha. Og det er det, I ikke rigtig kan, ikke? I kan ikke rigtig, vel, Christian? Nej. Det gør. Kom nu, jeg skal lige filme. Kig. Her har vi så Kimson. Kim, kig lige. Jan. Også mig! Hvad er det? Ja, hvem er der skal? Sig så din udtalelse om denne dejlige dag. Der med at sætte basketballnetten op, det er lidt for mig. Det er dejligt. Der er han igen, man skal stive. Hvad siger du?
Peter, er en, der vil købe skumbananer? Hvad? Stop det her. Kom i shit, Hej nu, sig lige noget til mit kamera. Nikolaj, sig noget til kamera. Gita. Sætter ind der, der sidder der. Hey, Gita. Og her har vi så Gitas 2 smukke børn, som er i gang med at lege. Gita selv. Så. Jeg må være hive klogen af mig her, den har lidt mere på skulderen. Det kan nok være, vi Nej, lad os ikke tage en af mig, når I ser det. Maria må godt blive. Klokken 10, så skal du komme hjem. Der skal være noget sjovt. Klokken 10. Lisa, har Tiba spillet? Hvad er der, Henning? Henning? Sarah. Filmer nu, og så tryk. Hvor er din mor? Ej, du skal have noget. Anja! Ej, Anja, lad nu være for nok så. Øj, kæft, hvor er de dumme. Anja, skal du ikke filme? Vi har også filmet. Og nu er vi. Jeg får lige 2 sekunder med. Jeg vil også give giftes. Jeg går på filmen. Og lige være med det der. Er det ikke helt tæt, Og så Henning, er der 4 eller hvad? Ej, Henning! Bankelarm oven i min lille hjerne. 90 på klub 130. Anja, kom nu lige her. Sheriff, hvilken kommentar har du til klubben? Udmærket klub og næste